Ja, det var så dag 2, der nu er gået. Og fordi jeg faldt i går, så tager jeg også en dag i morgen. Men dagen i dag, der er faktisk gået ret fint. Altså, jeg har fået spist en hel masse kød, så jeg har ikke været sulten eller noget. Og mit energiniveau har egentlig også været okay, bortset fra morgenen, at jeg var pænt træt. Og så havde jeg faktisk også rigtig meget hovedpine. Og hver gang jeg spiste noget, så havde jeg faktisk lidt dårligt. Og så har jeg haft sindssygt meget lyst til alt muligt andet end kød og æg og sådan noget. Ja. Altså hvad jeg spiste af, det er bare sådan æg og kød og mere kød og fisk. Og peanut butter. Men ja, altså det har været fint nok, og vi har også været på sådan noget. Vi har haft idræt i dag, og det gik egentlig også meget fint. Så ja, alt i alt. Thumbs up. Men jeg glæder mig til at være færdig i morgen aften. Ja. Yep. Altså jeg ved ikke, om